velkommen til. En ny ting, jeg kalder CD-roulette. Det minder lidt om russisk roulette, bare ingen kommer til skade. Eller det håber jeg i hvert fald, ingen kommer til skade. Det er i hvert fald lidt, lidt træls. Det vi kigger lidt på i dag, det er lidt en form for russisk roulette for mig. Når man køber en CD, her har jeg for eksempel Justin Timberlake, så i Blå Kors for eksempel, sætter de klistermærker hen over CD'en, så man ved ikke rigtigt, hvad der er i CD'en. Og det kan være en One Direction CD, og det er jo ikke lige det. Det er lidt som russisk roulette, så har man skudt sig selv i foden. Men man ved aldrig, hvad det er for en slags CD, der er i, og undskyld, man ved ikke, hvad for en CD, der er i, og man ved ikke, om det er en dårlig CD, altså der er ridser, eller noget som helst. Så jeg har en bunke CD'er, som jeg har købt, og der er sådan et markat klistermærke henover, så jeg har ikke åbnet den endnu, og det skal I være med til nu, og vi får den her åbnet, og jeg laver et eller andet fint lille 80'er overskrift, hvor den skulle gerne blinke, håber jeg lidt, hvor der står CD-roulette. Velkommen til denne kanal, og jeg kan prøve at vise lidt af det, man for eksempel kan finde. Jeg fandt den her lidt sjove cover, eller undskyld, lidt underlige farvede cover, som har sådan et klistermærke her på, hvor der står indlagt tatovering. Og da jeg så endelig fik den åbnet op og kigget, så fandt jeg faktisk tatoveringen. Det kan man få i ret mange nyere CD'er, men den her CD, den er faktisk tilbage fra 1999, af det her band Coco, som udgav de her tatoveringer sammen med CD'en. Og det er egentlig meget fedt, at den er en 20-årig periode, stadigvæk er i kassetten. Nogle af de ting, man også kan finde, det er sådan noget som autografer. Autografer på for eksempel den her Infernal Electric Cabaret Deluxe Edition. Og den fandt jeg også i et brugt marked til 5 kroner, og det er Lina og Paus underskrift autografer på. Så, velkommen til CD Roulette. Og så lige lidt ordentligt musik. Yes. Skal jeg lige sidde ordentligt her og en kop kaffe? Så er vi klar. Vi starter med den første CD, jeg havde fremme. Det er Justin Timberlake Justified fra 2002 med numre som Cry Me a River. Og jeg troede faktisk, den var ældre, men meget fedt. Cry Me a River. Vi åbner. Ja, jeg har prøvet det før. Da. Og det er Justified CD'en. Er der ridser? Ja. Jeg ved ikke, om vi kan se det her på kameraet, men der er lidt brusridser. Så det er sådan lidt en... Det er meget fint at få, men ikke fantastisk. Skal vi se, om der er noget... Nå, er det en plakat? Hold op. Så har jeg også noget til drengeværelset, når jeg engang får sådan et. Den kommer lige tilbage i... Nej, ved du hvad? Det har vi ikke tid til. Vi gør sådan. Bum. Du kommer derover. Den næste CD, det er Haps, Haps, Haps. Nu skal vi have snaps med De Glade Sømænd. Og De Glade Sømænd har jo været tit frekventeret her i Aalborg og spille. Både til de større fester og de lidt mindre fester. Og det er den rigtige CD. Og hvad er det, der sidder der på? Den bliver lige tørt af i min trøje. Jo, det er en rigtig fin CD. Der er ikke nogen ridser eller noget som helst på den. Den ser pæn ud. Så det er i hvert fald et hit. En single, haps, haps, haps. Bloodhound Gang. The new album, including The Bad Touch og Along Comes Mary fra The Bloodhound Gang. 1999 fra Geffen Records, som egentlig er en original udgivelse. Jeg åbner. Den var svær. Og så ser vi lige, hvad der er i. Der er et indlæg, og det er den rigtige 1999 skive. Den er faktisk i ret fantastisk stand efter 20 år. Der er lige en risse. En lille risse, som egentlig ikke gør så meget. Så fantastisk. Fedt. Den havde jeg faktisk ikke i forvejen. Den kommer herover. Puls.
Det er vist Mickey Skeel. Skeel? Siger man det sådan? Det ved jeg ikke. Fra 2002, så det er ikke en et album, der er så gammelt. Boom. Puls Platin EPH. Den er sørme også autografer. Og lad os lige se. Man kan oftest ved lige at veje den lidt i lyset. Se om det er en printet autograf, eller det er en skrevet autograf. Og det her, det ligner meget en skrevet autograf. Det ligner noget, der er lagt ovenpå det originale artwork. Og det er meget fedt. Her er Mikis autograf på. Og det er egentlig meget fedt. Lige at finde sådan en. Og lad os se CD'en. Det ligner, at den har fået lidt fugt, men ellers er der ingen ridser og meget pæn CD. Men det er da et meget fedt fund at kunne finde en med en autograf på. Den lægger vi lige over til Infernal herovre. Og det er jo sådan, alle de her mærker, klistermærker, som sidder her på, dem fjerner jeg selvfølgelig med blid hånd, så jeg ikke skader CD'erne. Now that's what I call music 4. Jeg har begyndt at samle på de her. Jeg kan lige prøve at finde dem. Jeg har en her. Absolute Music. Og jeg har næsten hele samlingen. Jeg mangler nummer 1 og nogle få ind imellem. Så har jeg alle 32 udgivelser. Så nu er jeg startet på Now Music, som startede i 2002 til 2012. En 10 års periode. Og det er også meget fint, at jeg kan begynde at finde dem her nu. Så vi åbner. Sådan der. Now Music, der er den rigtige CD i. Og fantastisk stand. Der er ikke en risse. Så den kommer med over i samlingen. Og det her, det er altså en udgivelse, som jeg tror, det er 3 eller 4. Altså det er selvfølgelig nummer 4, men 2003 eller 4, det her, det er udgivet. Og det er med nummer som Christina Aguilera, det er Christine Milton, Robbie Williams, Jennifer Lopez, Kate Ryan, Busted. Der er noget af alt det, man nu lytter til. Oh, The Rasmus in the Shadow, som også var et kæmpe hit. Yes. Katy Perry, jeg tror faktisk allerede, jeg har den her. Jeg kan faktisk ikke huske det. Det er det med, når man har mange CD'er, så kan man ikke huske, om man egentlig har CD'en. Jeg bruger Discogs, som kan scanne stregkoden her om bagved, og så kan jeg se, om jeg allerede har den. Men det har jeg ikke gjort ved de her, fordi der skal også være lidt... Ja, det var til CD'en i det. Lige få den åbnet. Og Katy Perry. Strawberry. Foran One of the Boys. Og den skal lige renses. Den har lidt ridser. Og der har jeg også... Det var da godt, jeg ikke blev stoppet på vej ud af butikken. Den har også sådan en, hvad hedder sådan en tyverialarm. Den skal jeg lige have fjernet. Sådan noget som ridser i coverne, det kan jeg skifte ud, det gør ikke noget. Altid når der ikke er nogen klistermærke eller noget på, så kan jeg skifte dem ud. Ellers er jeg lidt ked af at skifte dem ud, hvis der for eksempel står et eller andet med number one hit England, UK, USA, et eller andet. Jeg vil gerne have dem med original klistermærker på. Men en omgang Katy Perry. Og lad os se The Raconteurs. Det er jo en, der hedder Bettina, der havde det engang. Tak for det, Bettina. Det er lidt irriterende, når at der bliver sat klistermærker på, så er der mere man skal pille af. Og mine negle, de er ved at være godt brugt. Nå, lad os få åbnet den og se, hvad der er inde i. Jeg håber, det er Raconteurs. Ja, yeah. Det ser rigtig nok ud. Lad os se standen på CD'en. Ui, ja, den er rigtig pæn. Den er pæn. Og jeg har egentlig kun købt den, fordi Steady As She Goes er på det her album. Ellers kender jeg ikke rigtig andet fra Raconteurs. Men det er ofte sådan, at når jeg køber en CD, så lytter jeg dem igennem. Og på den måde får jeg også genoplevet mange af de hits, som jeg kendte fra, ja, den er så fra 2006, altså 13 år gammel, det her album. Gwen Stefani. Og det er også det her med klistermærker ude på, som egentlig fortæller lidt om,
om albummet og hvad der er hits på det her album. Det kan jeg nemlig godt lide. Så derfor er det dejligt at se, at der ikke er en beskadiget front, så jeg skal skifte den ud. Og det er også en, en speciel jewel case. Gwen Stefani fra No Doubt er gået solo. Her med fine solbriller og bling bling. Og lad os se, det er sådan en, man skal press. Det fandt de ud af, det var en god ting engang. Meget pæn stand. CD'en ser også meget pæn ud. Og den har vis. Den har lidt ridser, men det gør ikke. Og det gør ikke noget. Den er meget pæn stand. Ja, ja, men det går da meget godt. Jeg har ikke fundet nogen virkelig grimme CD'er. Her er noget Swan Lee. Og Swan Lee er solgt for 139,95 i Stereo Studio for nogle år tilbage. De er jo lukket ned, Stereo Studio. Lad os se, om der er en dato. Det er der ikke. Vi åbner op, og måske kan vi finde en dato indeni. Og se, der er indlag og det hele med. Og hvad siger datoen? 2004. Og det er jo med hit som I Don't Mind, som egentlig også slog Swan Lees navn fast i den danske og ikke mindst udenlandske musikscene. Og den ser rigtig pæn ud, den her CD. Der er ikke ridser. I'm a happy boy. Den kommer over i bunken. Det er sgu da egentlig gået meget godt. Undskyld, jeg banner. Der har ikke været de... Ej, den er meget fin. Undskyld, der har ikke været... ret mange problemer med at købe de her CD'er uden at kigge på dem. Men alligevel, jeg bliver nødt til at kigge på dem. De har fundet rigtig mange ting. Nogle af dem er der dobbelt CD'er i, som, altså CD'er, som slet ikke passer til det her album. Og nogen kan måske sige, det gør ikke noget, men jeg vil da meget gerne have for eksempel den her Sophie Alex Baxter en One Direction. Men det her, der er et Imerco. Det må være et byttemærke. Lad os prøve at åbne den. Altså når der sidder et mærke over i forvejen, så ved man oftest, at det er næsten en brand new CD, altså som ikke har været åbnet. Jeg kan se, at den er lige blevet ridset af, så måske har man haft den åben. Men det ser nu meget pæn ud. Den har lidt ridser her. Og hvad siger CD'en? Ja, fantastisk. Der er ikke en eneste ridse. Og Sophie Alex Baxter tilbage fra 2001, altså 18 år gammel. Ikke Sophie Alex Baxter, men CD'en. Og det er egentlig meget flot, at den har kunne klare 18 år uden en eneste ridse. Det er lidt mere end os andre. Murder on the Dance Floor er hittet på denne CD fra Sophie Alex Baxter. Og det kræver lige en kop kaffe. Skål. Fantastisk. Men i hvert fald det bedste fund er her Puls Platin EP'en med autografer på. Og den kommer lige op som nogle af de andre ting jeg har fundet. Og det er ofte sådan at mange de som man bare samler, de tænker, se der, det er ikke noget værd. Vi samler hele i en bunke og donerer det til noget Kirkens Kors eller Blå Kors, noget i den dur. Og så kommer det her med. Og så smider man noget ud, som egentlig godt kan have lidt værdi, når det har en autograf eller noget merch, der følger med, for eksempel en plakat. Men det her, det er i hvert fald fundet, og så har jeg selvfølgelig alle de andre CD'er her, som jeg glæder mig til at få med i min egen samling. Jeg putter lige et link ned i bunden af i beskrivelsen. Et link med mange af de CD'er, som jeg har. Hvis du er interesseret i at se, hvad jeg ellers har liggende. Men det er mere musik fra min ungdom de sidste 30 år, jeg har samlet ind. Tak fordi du ser med. Det er stadig fedt, at der er nogen, der følger lidt med. Hvis du har en kommentar til nogle af de her albums, du selv har, eller du selv har fundet nogle ret fede ting i de her CD-covers, jamen så skriv lige en kommentar ned i bunden. Og ellers subscribe. Det kunne være så fedt, så har jeg i hvert fald nogen at snakke lidt med, når jeg udgiver nogle videoer. Mange tak, fordi du så med.